fået 5.000 views. Så 4.000 views på katten, den skal bare ned. Godt med den. 5.000. Så. Hus, som I nok ved, har vi skiftet vores navn, så ja. Jeg ved ikke, om vi skal, jeg tror, vi skal, jeg stopper med at sige Bois nu, på grund af, at der ikke bor i mere. Det hedder Niklas og Ida, som jeg ikke søger i intro, så ja. Nå, men jeg skal til i skole, og ja. Vi har sidste dag før juleferien, så ja. Jeg skal i hvert fald i skole klokken 9, og den er snart 9. Hus, som I nok ved, har vi skiftet vores navn. Så ja. Jeg ved ikke, om vi skal, jeg tror, vi skal, jeg stopper med at sige Bois nu, for når der ikke bor i mere. Det hedder Niklas og Ida, som jeg ikke søger i intro, så ja. Nå, men jeg skal tage i skole. Og ja, vi har sidste dag før juleferie, så ja. Jeg skal i hvert fald skole klokken 9, og den er snart 9. Vi skal bare den ned. De har ikke noget fundet. De mindre, de skal lige ned nu, så. Ja, ej, mister. Så vi skal tage den nu. Ja, så. Jeg skal gøre den. Jeg ved ikke, hvad man kan finde, mens vi trækker rundt. Ja, så. Hush. Nu skal vi lige tage med så her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Jeg ved ikke, om jeg tager til byen eller noget i dag. Så. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror bare, jeg skal lave det til. Se her nu. Kan se, at klassen ikke lige er åben. Nu sidder jeg bare og spiser. Nå. Jeg sidder egentlig bare og spiser. Så. Jake Paul! Jake Paul!
Nu er det jul igen. Så er jul igen. Nu er det jul igen. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. Klokken er sådan 10:30, og jeg lever for fri, så jeg kan ikke komme ud med det, så jeg skal lige bare snart ud, så bussen kommer. Det er lang, så bussen kommer først om 10 minutter, og klokken er sådan 5 minutter over 10. Bussen kommer om lidt, og klokken er snart 12:30. Jeg tror, det blæser. Det blæser ret meget, men herinde kan ikke høre sig. Men hvis jeg går over, Jim. En, to, tre, nu. Vi er din største fans. Det er fokus. Afstand. Det er måske på grund af det, jeg skal have. Jeg skal gøre til min første driver special. Så mine kunder har vi skrevet for en sovsmål, så kan vi nemme via højde. Så jeg ved, hvad jeg skal gøre. Så jeg går ud her fra center. Og jeg går bare straight. Så ja, går bare. Jeg finder på, hvad jeg skriver. Det er nogensinde en freaking Ferrari til. Ej, men den har det. Så det vil jeg få med mig, tror jeg. Jeg kigger bare efter noget random shit, så. Hey, det ligner Jack Frost bil. Jeg tror egentlig bare, at jeg går tilbage til sådan.
eneste kirkegården var sådan. Det var en kirke, der skulle lide mig til. Og det eneste, jeg købte, det var... Hvad hedder det? Det eneste, jeg købte, det var... Corny Beach. Og ja, jeg tror lige bare, det går nu, så ja, klokken er sådan et. Jeg kunne være sådan, at jeg er skimt. Jeg går egentlig bare ud nu. Så jeg ved ikke, hvornår det kommer. Jeg ved ikke, hvor det er. Det er en stor sted. De er sådan. Ja. Han er jo bare nok. Husen kommer. Det er et sådan tråd. Det er det bedste, der kan være nu, så. Og jeg husker på stedet. Så. Jeg er snart hjemme. Så ja, jeg går lige hjem. Så. Jeg er lige på vej hjem. Så. Og jeg skal lave en livestream klokken 2. Så hvis I har set den, så skriv det ned i kommentarerne. Ja, til at sige, jeg skal begynde at lave shoutouts i slutningen af videoer. Ja, så. Hvis I, altså, I skal skrive en sød kommentar dernede. Så, hvad hedder det nu? Så kan jeg få et shoutout i næste vlog. Så, ja. Så. Klokken er 5, og jeg er lige hjemme. Ja. Going out on our first date.